Digileg er jeres projekt. Ja. Hvad var jeres startudfordring? Jamen det var, at som så mange andre steder i samfundet, så er det digitalt til stede. Vi lever i et digitalt samfund. Og hvordan får man det ind i hverdagen, så alle bruger det, så det ikke kun er ildsjælene. Og der arbejder vi med dagtilbud, hvor at pædagogerne bruger digitale redskaber som et pædagogisk værktøj. Men det var jo selvfølgelig ildsjælene, der løb i front, og nu er det sådan, at det skal fordeles lidt, så man bruger det som et almindeligt værktøj på linje med tusser og perleplader. Så du siger, at der var nogen, som brugte meget, og som var meget, kan man sige, trygge ved det, og så var der andre, hvor det måske slet ikke spillede nogen rolle? Ja, der er jo nogen, som ikke er interesseret i det, eller som måske ikke har prøvet det endnu og ikke er blevet interesseret. Men det er jo faktisk et meget interessant værktøj, som kan give dig noget, og derfor tænkte vi, vi skal finde noget, som ligner det, man har i en børnehave. Ja. Så vi har lavet en slags lykkehjul for pædagoger. Ja, hvordan fungerer det? Jamen det fungerer sådan, at med udgangspunkt i det pædagogiske, altså de 6 læreplanstemaer, som man jo opdrager børnene ud fra. Ud fra det, så drejer man, nu kan jeg jo næsten lige nå herhen, og så drejer man på det eneste hjul for eksempel, der er læreplanstemaerne, så kommer der værktøjerne her, de digitale redskaber, og her er der så, hvilket tema, hvilken kategori man skal arbejde indenfor. Og så kan pædagogerne i samarbejde med børnene finde ud af, hvilken aktivitet skal vi lave i dag. Og så bliver det nærværende hver evig eneste dag for børn, for forældre, for pædagoger. Og det er det, der er meningen med det hele, at det bliver nemt, og du får inspiration. Og du siger, at det er et fælles udgangspunkt, som du siger, det vil sige, at både pædagogerne og børnene og forældrene har mulighed for at følge med og forholde sig til det og sætte sig ind i det i virkeligheden. Netop. En ting er, at det er fysisk i børnehaven eller i vuggestuen, at hver dag du kommer ind, så ser du hjulet. Men vi har jo selvfølgelig også lavet en app, for det er jo digitalt det her. Og den app kan både dokumentere, og den kan give inspiration og give dig idéer til præcis, hvordan kan du lege, når det nu handler om sprog, og du skal bruge taleklemmer, og du skal lave noget aktivitet også med din krop. Hvorfor var det fysiske vigtigt? Hvorfor var det nødvendigt at lave et fysisk lykkehjul på den her måde, når man har appen, som du siger, det er den virkelighed, som man lever i? Jamen det er jo netop, når man skal vende sig til noget nyt, så skal det være fysisk, så skal det ikke kun ligge på appen nede i bukselommen. Man skal have den lige i fjeset hver morgen, man vågner, og specielt børnene kan jo også være med til at minde om, hey, skal vi ikke dreje en leg? Værktøjet hedder nemlig dreje en leg. Så det bliver en fælles referenceramme på en anden måde, hvis det er der fysisk, og det ikke bare er noget, man skal åbne op, og man skal have fat i iPad'en og i. Ja, fordi så bliver du nødt til at dreje på den. Ja. Selvfølgelig efter et aftalt mønster. Altså vi forestiller os, at første gang man får den, så vil man i institutionen aftale, hvad er strategien for det her? Hvordan gør vi det? Er det en gang om ugen? Eller er det en gang om måneden? Eller er det 2 gange om ugen? Og på den måde så har man aftalt, hvordan at vi gør det, og vi bliver mindet om det hver dag. Alright. Spørgsmål? Kommentarer fra salen? Ja? Det lyder dejligt, der er interesse. Altså foreløbig så er den her, som man faktisk godt kan trykke lidt på den. Det er kun en prøve, en model. Men det handler om at få noget finansiering, så vi kan få sat det i gang med det samme. Hvor meget feedback har I liggende nu? Hvor mange har I talt med om det? Altså vi har været ude og tale med en del børnehaveledere her i Frederiksberg Kommune. Og ansatte selvfølgelig også. Så I ved interessen er der, og I har allerede, kan man sige, fået feedback, som I har brugt i udviklingen af det? Ja, det er det, der er grundlaget for det hele. Altså vi har en del research, det kan man jo også finde på en hjemmeside, vi har lavet. Og der er sådan en folder her, man kan tage med, hvor hjemmesideadressen er. Der er både dokumentation og tips og tricks og forskellige sjove nyheder om, hvad der findes af den slags. Alright, flere spørgsmål, indlæg, kommentarer for salen.